I denne korte demo vil jeg vise dig, hvordan Lexi fungerer på under 2 minutter. Så snart din indbakke er forbundet, analyserer Lexi, hvordan I tidligere har besvaret e-mails baseret på jeres faktiske historik. Lexi identificerer de forskellige typer af henvendelser I modtager og laver en procedure for, hvordan teamet løser hver enkelt af dem. Samtidig opbygger Lexi en vidensbase ud fra de informationer, den kan finde, og lærer teamets unikke tone at kende. Så når en kunde f.eks. skriver og spørger, hvorfor deres regning er højere end forventet, klassificerer Lexi først henvendelsen, derefter begynder den at behandle e-mailen ud fra den specifikke procedure, der er defineret for netop den type henvendelse. Når systemerne er integreret, kan Lexi hente kundeoplysningerne fra CRM-systemet, trække fakturaer og forbrugsdata, og endda finde den specifikke regning frem. På den måde tager svaret udgangspunkt i præcis det dokument, kunden sidder med. Alle Lexis opslag vises direkte her i chatvinduet. Det færdige udkast forklarer opgørelsen med kundens faktiske tal og i teamets egen tone. Jeg tilretter lige en enkelt sætning og trykker send. Den rettelse jeg lige lavede, den registrerer Lexi. Det her, det er Agent Performance. Hver afsendt e-mail får en score baseret på, hvor meget teamet var nødt til at ændre i udkastet. Scoren spores for hver specifik type henvendelse. Når en bestemt kategori har bevist sit værd, kan du slå den over på fuld automatik og lade Lexi sende svarene på egen hånd. Ser vi på det store billede, er resultatet klart. Tusindvis af e-mails bliver automatisk klassificeret, formuleret og besvaret. Lexi tager sig altså af det tunge forarbejde med at samle kontekst, og du bestemmer type for type, hvornår du vil sætte Lexi på autopilot.